This up the bar stop, okay? No. Okay, jeg skal ikke være... Eller har jeg? Jeg skal ikke huske. Hvor er det sådan en bar? Der er sådan noget i høse. Eller hvad fanden det er? Hvad fanden var det, der var? Kæmpe rum her. Det er en hyggelig stue her. Ja, det er det. Der står ikke fanden, der står der. Der er stået et eller andet med gulvet, kan man se.
så på. Hvilket udenport er det nu? Nå, det er... Det er på. Ja. Der er jo nogle switches, der står helt larmer i hans der. Hør det. Okay, her så er alle nøglerne. Ja, det er ikke. Ja, der er noget køkkenkantine. Der stod jeg serveret mad her. Så vi igen.
mindre lys. Det er halvstort, det lader. Gardiner der. Ach, det bliver sådan noget gammelt ud. Hvad er det derinde? Brun på? Ja. Ja. Tak, vi er lige til at spille. Det er sindssygt. Der er en til halv mere. Nej. Nå, så har de sådan to store halver her. Kæmpe lærere. Den er også tynd, kan jeg lukke? Nej, slap af.